Der hænger kokosnødder på træerne. Så sagde han derinde, jeg tog afsted, at den skulle så ryge sammen med nogle gode venner. Ja. Og så var det ligesom om situationen var der. Den skulle også være røget ind i turen. Fordi du ikke turde tage den med i flyveren. Thank you very, very much. Jeg ved ikke, hvad koster de der formosa? Det er med dem. Altså, jeg kan godt. Now cutting the road. Breaking the... Oh, no, no. Yes. Why are you going this road? I'm going on the Sumar, no? No, we are going to Kandolim. Kandolim? Yeah, Kandolim. Ondas Dumar not going. Det er fordi du er så så hjælpsom og Thank you.
अरे खत्म हो जाएगा, खत्म हो जाएगा। रबू ही बोले, रोकांग की वजह से खत्म हो जाएगा।